bliver den bedste far i verden. I hvert fald, hvis det står til mig. Octodad, se med, når vi tager vores børn med i akvariet, selvom der er farlige hajer. Husk samtidig med at abonnere her på kanalen for flere videoer som denne. Få anskaffet dig noget mega fedt Tordenskjold merchandise på tordenskjold.dk/merch eller find et link i beskrivelsen. Hvad skal man dog gøre? Gudugudiner, vi er sendt ud for at hente en, før det at vi kom i akvariet, ikke også? Velkommen til Octodad endnu en gang. Og det vi skal starte med at gøre, ikke også, er, at vi skal finde en frossen pizza. Det må være lige... Det her, det er pizza, ikke også? Jo, frozen pizza. Kom nu, please. Kom nu, åbne den. Hvor gider den? Den gider ikke åbne. De er out of order. De er frosne til, men det er min. Nå, det var ikke. Okay, så jeg tror umiddelbart, vi skal herind. Okay, vi landet. Den frosne pizza! Giv mig den. Der er frosne pizza. Nej! Det er Tommy Cereals. Det er dem, vi skulle have. Okay, så vi er nødt til at sjæle fra hende. Nej! Jeg har ikke gjort noget med hende. Slap dig lige af. Tag den her. Vi har fået den, mens hun ikke kiggede. Så vi skal have en mango soda, og den er selvfølgelig deroppe på toppen, ikke? Og selvfølgelig er den det. Det skulle ikke være nemt, jo. Kom her med den. Nej, ikke den. Ja, den. Mango soda vand. Jeg ved, at mango soda vand, det smager godt, ikke? Og jeg har personligt aldrig prøvet at spise det. Eller, det sagde jeg ikke, vel? Jeg har aldrig prøvet at drikke det. Giv mig det perfekte æble, men. Nej. Så slap af. Jeg er bare lige her for at have guldæblet. Ikke den der. Heller ikke den der. Giv mig nu det æble, man. Det der. Perfekt æble. Jeg håber snart, vi er færdige, men jeg bakker gerne i akvariet. Ben, hvad er det, der glimter derinde bagved? Det her. Det må 100... Nej, giv mig så den kakaomælk. Jeg kan se den af derinde. Det er den sidste kakaomælk. Vi skal have sushi. Okay, vi skal have sushi. Det er ikke så super, super vildt. Hvem er det, der talte? Han sagde, at der var gratis sushi her bagved. Er der gratis sushi? Det er der da også, man. Giv mig det der stykke. Gratis sushi. Okay, slap lige af, mester. Nej. Det der, det er en super nederen sushi-kok. Gå væk. Nej, ja, jeg ved godt, du kan dræbe mig. Jeg er en blæksprutter, og du er en sushi-kok. Okay, slap af. Nej, please. Nej. Det var nemt, man. Lige at stikke af fra. Hvad skete der lige der, man? Og så vi skal tjekke ud ved kassen. Der er du, man. Vi blev bekymret. Der er ingen grund til at blive bekymret, okay? Så vi skal scanne alle produkterne. Hvad skal der ske, man? Okay, ja. Den er scannet. Og det overvejer, hvis det er sådan, at scannet tingene, man. Har vi selv fået dem i poser? Okay, så nu hvor vi har handlet ind, så kan vi endelig komme til akvariet. Du kan komme til akvariet med din familie, eller du kan gå hjem og hylde din. Okay, slap af, når hun siger det på den måde, ikke også? Så kommer vi selvfølgelig. Hvad venter du på, far? Ikke noget. Jeg kommer nu, tror jeg. Eller... Jeg kan godt se det. Mit ansigtsudtryk siger ikke lige fra, jeg elsker det akvarie. Det er fordi, der hejer. Det er fordi, der selvfølgelig er bange. Der hejer, man. Og ikke bare er der hejer, der er også videnskabsmænd og folk, der læser i fiskebøger og sushibøger, tror jeg det er, ikke også? Hvorfor så bange? Ja, det kan jeg ikke sige noget til, men. Jeg ved... Så lige den delfin! Ej, var det godt. Lad os få nogle tickets, det kan jeg lave dig for billetter. Nå, det er hende der, Scarlett. Ja, selvfølgelig. Jeg ved godt, hvad min egen kone hedder. Så er der en bum. Nu har vi en kuponkode, fordi vi gider i hvert fald ikke. Gider godt lade være med at sidde fast med en. Vi gider i hvert fald ikke betale. Hallo, jeg skal lige forbi her. Jeg skal lige forbi. Så. Yes. Der var bare hænger ud. Ja, jeg ved jeg godt, jeg cutter lignende, men. Kom nu. Kom der. Jeg har redeemed. Giv mig min ticket. Tak. Jeg er ikke i gang med at blive opdaget. Slap nu af. Ja, ticket. Boop. Kom nu. Boop. Ja. Woo. Jeg håber, vi alle sammen kan køre. Jeg håber ikke, det er nu, den låser, hvor jeg ikke kan komme igennem. Det vil jeg ret akavet. Nej. Min fod. Min fod sidder fast. En eller anden hjælper. Ja, det er også akavet. Oj. Oh boy. Okay, så kan I lægge mærke til den bar, der er nede under. Fylder den op fuldstændig. Så er vi opdaget. Så skal vi starte forfra. Så, lad os gå. Hvor skal vi starte? Jeg tænker, vi starter herovre i højre side, ikke også? Forbered dig på verdenen.
Ja, tak. Se alt det her, vi skal lære, man. Okay, slap lige af, man. Jeg tror, der er syge ting herinde. Jamen, jeg prøver. Jeg prøver, man. Na. Vi skal klikke på den, eller hvad? Åh, nej. Kom nu. Har den. Go. Jamen, den spinner. Den spinner, man. Jeg har klikket. Næste. Jeg prøver, man. Slap nu af, knægt. Oh boy. Der er åbenbart flere ting, der er gule. Sådan. Okay, sådan. Ja. Jamen, slap nu af, knægt. Det er barn, ikke også? Det giver mig spæt. Åh, nej, kom nu. Nej. Vi har gjort det. 44 kælp. Var det meget? Jeg ved ikke, om det var meget. Jeg ved ikke, om... Nej, knægt. Du kan ikke bare... selvfølgelig. Jamen, jeg kommer nu. Knægt, jeg kommer nu. Kom nu. En mere. Woohoo! Og altså, du er nødt til at bygge sådan en slide derhjemme, ikke? Ja, det her er vi to om, hvis dem. Hvad er det her? Nej. Okay, så vi skal gøre alt synligt. Det her, det er kælp. Det her, det er tang. Det er, hvad tangen ser ud. Kom nu. Ja, man. Woo! Hvorfor løber han bare rundt i cirkler, som om det er et juletræ? Og det er sådan. Ja. Up. Vi har gjort det. Woohoo! Slap lige af, man. Uh-oh. Powder sun wheel. Okay, det kan vi sagtens gøre. Hvor er det henne? Den var herovre. Klap nu af, man. Sådan gør vi. Er det sådan? Bitte. Jamen, jeg prøver ikke også. Det er ikke så super nemt at gøre det her med tentakler, okay? Jeg prøver at løbe hurtigere, knæk. Nu slapper du seriøst af. Vil du selv prøve det her, eller hvad? En anden hjælper. nej, prøv at se mig, man. Jeg er en eller anden udsmattet stykke dej på et hjul. Okay, kan jeg komme ud? Jeg markerer den udefra. Jeg markerer... Okay, mange tak. Jamen, jeg prøver at bounce sporet. Nu holder du munden, knæk. Okay, så det vil ske, ikke også? Det er, at vi skal have... En grøn og en blå spore ved hver af de der... Har vi gjort det? Vi var så tæt på, man. Jeg ved, at man kan snyde ved bare at smide dem op her. Kan vi snyde? Kom nu. Please lad mig snyde. Please, jeg er så vild med at snyde sådan noget her. Eller noget, ikke også? Det passer ikke rigtigt. Men kom nu. Nej, så taber den, man. Kom nu. Ja. Kan vi lige snyde den i? Ja, yeah, man, vi har snyde den i! Man må gerne i den, ikke også? Når man er super svær ved, så må man gerne lige her. Kom nu, man. Så hvor skal vi hen, knægt? Okay, så du derhen. Jeg er med dig. Kom. Hvad snakker? Kom nu. Jeg vil også gerne ind i det der. Kom nu. Ja, jeg ved godt. Kom nu ned. Woohoo! Haps. Lige hapsøjderen. Hvad snakker du om, man? Han er jo sindssygt. Hvorfor er det, vi spiller mod en eller anden hjælper? Hvorfor er jeg dårlig til de her? Har vi gjort det? Vi har gjort det, man. Vi overlevede kælpeangrebet. Eller hvad man kalder det. Alene. Nej, kom her, ådder. Nej, jeg kom der og fjerne hovedet på ådderen. Nej. Okay, det snakker vi ikke om. Vi går lige ud herfra. Der er ikke nogen, der har set noget. Den der ådder, den er syg. nej. Mit hoved, det er ådderen, man. Så vi skal bare komme til toppen. Okay, jeg skal nok. Hallo, knæk, du er ikke bare fyre ting i hovedet på mig, man. Hvad laver du? Du bimmer en låd, man. Kom da. Hiv mig selv op, man. Jeg er så dum. Jeg er så dum til det her. Jeg kan finde ud af det. Udvøj. Og jeg kan godt. Jeg kan godt. Knæk, nu stopper du. Jeg har det her. Du skal tro på din gamle far, okay? Og jeg tror, jeg vil have den. Jeg tror, jeg... Videre. Ja, første stadie. Kom nu. Knæk, du skal stoppe med at de ting efter mig, Sønneke. Skal jeg kalde ham knæk eller Sønneke, ikke også? Kom så. Nej, så falder vi ikke ned her, vel? Kan vi lige aftale det? Er vi lige her? Nej. Hjælp mig. Okay, ådderen har den. Woohoo! Nej, please. Jeg vil ikke falde ned nu. Jeg vil virkelig ikke falde ned nu. Please. Det kunne faktisk være super, super nice, at jeg ikke har faldet ned. Jeg kan godt lide, at man kan se sådan et ådderhoved. Vi kom op! Det var faktisk ikke så super svært, ikke? Det var faktisk meget nemt. Nej. Jeg tager lige mig. Vi kommer op! Men det der, det gav mig nævpigerne træk, eller hvad man kalder det, men nævpigerne træk. Men exit the world of kill. Er vi færdige herinde? Bare sådan, ikke? Fordi jeg skal lige have en posterpause.
Apropos pustepause, ikke også, Gudukadina, så tænker jeg, det var et godt sted at stoppe dagens episode. Så hvis I kunne lide dagens episode af det her Octodad, hvor vi var en tur ind i akvariet, ikke også, så vil jeg meget gerne smide videoen et like. Vil I gerne se mere af det her, så fortæl mig ned i kommentarfeltet. Har I set med indtil nu, som en af de få, så gå ned i kommentarfeltet og skriv kælp. Hvordan man staver til det, det står lige der. Lige der. Yes. Skriv kælp ned i kommentarfeltet, og samtidig med husk at abonnere på kanalen for fremtidig indhold. Og så vil jeg sige, at mit navn er Tonskjold. Det har været en stor fornøjelse. Og ses næste gang. Woohoo!